Du har nok hørt om BPA eller bisfenol A, og du har nok hørt meget dårligt om det. Hvor meget bisfenol A er der egentlig i vandflasker og drikkedunke? Altså dem, som dine børn og dig selv for eksempel drikker af. Det anbefalede daglige indtag, altså det maksimale indtag for bisfenol A, er 0,005 mg, eller det som cirka svarer til en 9. del af et saltkorn. Præcis hvor meget vand skal man så indtage fra en plastikbeholder for at indtage præcis 0,05 mg BPA? Cirka 600 liter på en dag, eller det som svarer til en god swimmingpool. Og vi forbedrer os hele tiden, for miljøets skyld. Det er der mange, som er glade for. Rundt omkring i hele verden. Tag det roligt, det er bare vand. Miljøministeriet anbefaler at ikke forbyde BPA. Det samme gælder Uffe Elbæk, Morten Østergaard og Mette Frederiksen. Dansk Plastikindustri, de bedste fordele for os alle. Gå ind på dansk-plastikindustri.dk nu og få idéer til, hvordan I kan genanvende jeres brugte plastikflasker til at lave sjove og uhyggelige Halloween-dekorationer.